Kim, de gorillaer, vi har, det er vestlige aflandsgorilla. Men en gorilla, det er ikke bare en gorilla, for vi har for eksempel billeder af den sjældne bjerggorilla. Hvad er forskellen på de to arter? De lever to forskellige steder. De vestlige lavlandsgorillaer, de lever i regnskove i det vestlige Afrika, hvor at bjerggorillaerne lever mere centralt inde i midten af Afrika. Her er der nogle bjergegne, og det betyder altså, at bjerggorillaerne lever højere oppe, og det gør, at der er koldere. Så derfor så har de faktisk noget længere pels. Farven er fuldstændig sort, undtagen ved hannerne, som har den her grå ryg. Den er lidt mindre, det sølvfarvede område, end hos de vestlige lavlandsgorillaer. De er lidt mere brune i det, især på hovedet, hvor de faktisk kan være helt røde næsten. Billederne af bjerggorillaerne lige fra Rwanda i Østafrika. Her kan man købe guidede ture, og man kan jo komme meget tæt på dem. Er det ikke farligt? Gorilla er generelt meget, meget rolige dyr. Og desuden så er de her gorillaer, som turister kommer hen til, de er jo vant til, at der kommer turister. Turisterne får nogle retningslinjer for, hvordan de skal opføre sig for ikke at provokere gorillaerne. Og når alle de her faktorer de er overholdt, så er det en ganske sikker oplevelse at komme tæt på gorillaerne. Tror du, vi kunne komme lige så tæt på vores gorillaer? Nej, det tror jeg ikke, vi kunne. De er slet ikke vant til den her måde at blive besøgt på. Så der er ingen tvivl om, at vores gorillaer, dem skal man ikke lige gå ind til på samme måde, som man ville kunne gøre ude i naturen. Er det tilfældigt, at vi har vestlige lavlandsgorillaer i Givskud Zoo og ikke bjerggorillaer? Nej, det er det slet ikke. De vestlige lavlandsgorillaer er de mest almindelige ude i naturen. Det er dem, der er allerflest af. Desuden lever de i nærheden af havne. Så oprindeligt så har det været dem, der har været nemmest at kunne transportere ud af Afrika og til de zoologiske haver. Men man henter ikke gorillaer i naturen mere, vel? Nej, det gør man ikke. Altså alle gorillaunderarter, der er faktisk fire, er truet eller kritisk truet. Og selvom jeg siger, at der er 100.000 vestlige lavlandsgorillaer, så kalder man dem faktisk kritisk truede, fordi de bliver skudt og spist i Afrika. De lever i nogle områder, hvor regnskoven bliver fældet. Så selvom der er over 100.000 måske, så er det altså ikke ret mange. Og så er det jo endda den, der er allerflest af. Bjerggorillaerne er der måske en 800-900 af. Den østlige lavlandsgorilla er omkring 5.000. Den allermest truede, den mest sjældne gorilla er Cross River gorillaen, som lever i Nigeria. Der mener man kun, der er en 300-400 individer tilbage i naturen. Mm.